Radio Sydersøerne gør det igen. Ikke at vi ikke har gjort det før, men vi synes lige, vi vil rose jer for at bakke os op på en måde, der er mega fed. Danmarks bedste lytter lige her på Sydersøerne. Woo! Men det kan jeg jo sagtens sige. Så her er fakta. Radio Sydersøerne har 48.000 lytter om ugen. Det er meget godt. Men når vi ser på, hvad disse lytter gør for Radio Sydersøerne, så er det Danmarks klasse. Danmarks klasse. Faktisk bliver Radio Sydersøerne hørt af over en tredjedel af alle mennesker på Lolland Falster i løbet af en uge. Og det er faktisk Danmarks bedste dækning for en lokal radiostation. Det elsker vi jer for. Tak. Mwah. Og for det ikke er nok, så lytter den gennemsnitlige lytter til Radio Sydersøerne med i over 10 timer om ugen. Og ved du, hvad det er? Det er Danmarks bedste. Og du og de andre, der hører Radio Sydersøerne nu eller en anden dag, I er Danmarks bedste lyttere. Smæk kys for Radio Sydersøerne. Radio Sydersøerne.